Hej kære oceanske kammergæster, tusind tak for en super fed fest her til aften. Der var gang i sagerne, er du sindssyg mand? Jeg var faktisk ikke sikker på, at der ville komme så mange mennesker i aften, for jeg tænkte, om det er lige den sidste weekend af vinterferien, og der er valentines og alle de her ting og sager, men hold da op, for tog jeg fejl. Det var fedt. Jeg har som sædvanlig skrevet en lille seddel med ting, som jeg har noteret mig i løbet af aftenen, som jeg vil dele med jer, så I kan få del af glæden. Der var en sød herre, høj mand, som har fortalt, at han havde har kigget på kammerklubben i et helt år. Og nu har han så besluttet for, at i aften skulle han komme afsted. Og så kommer han til og siger, Lone, altså jeg havde troet, jeg skulle stå og se godt ud, og jeg har bare danset hele aften. Og I ved, at det kommer fra sådan en, den der sådan spontane glæde der, der bare sådan vælter ud. Altså, ved I hvad, der er sgu ikke noget bedre. Og jeg synes, det er så fint formuleret, fordi at det handler virkelig ikke om at stå så godt ud i kammerklubben. Det gør det altså bare ikke. Det handler bare om at danse igennem. Og det kom så umiddelbart, så det synes jeg var ret fedt. Så havde vi gæster fra Norge i aften og fra København. Så med en af vores københavnske stamgæster i kammerklubben, Mette, er flyttet til Holstebro for at skrive speciale. Og så nu vil det sige, at Aarhus nu er hendes kammerklub i de næste 4 måneder. Og det var rigtig dejligt at se hende. Så havde vi en anden gæst fra København, som jeg tvært kan huske, hedder. Men hun har en kusine i Aalborg, og hun har taget kusinen og dennes mand med ned til kammerfest i Aarhus. Og det var så sjovt, de gav den bare gas. Der er nogen, der siger, at nordjyder de er sådan lidt stive betrækket, og det må jeg bare sige, det var de to i hvert fald ikke. Så min tanke om at lave en kammerklub i Aalborg, den bliver stærkere og stærkere. Så var der et par oceanske gæster, som havde været med i København nytårsaften. Så det var dejligt at se dem igen. Og så har vi... bumbalum, så... Nu har vi også det fortalt dig. Jo, så tror jeg, det er rigtig sjovt. Jeg ved godt, jeg har sagt det før, men jeg synes stadigvæk, det er sjovt. At se sådan fuldvoksne mænd, I ved, store, gode jyske mænd, stå i køen og så synge, oh, I wanna dance with somebody. Og så ved I hvad, man bliver for dem bare i godt humør. Ja, det er igen den der sådan umiddelbarhed, og, som jeg elsker. Og så vil jeg fortælle jer også, kære oceanere, at en af de oceanske stamgæster, Nadja, hun var i den københavnske kammerklub i går fredag for at være med til vores fest. Hun havde et andet ærne i København, og så havde hun lige planlagt det sådan, at hun kunne komme i kammerklub. Totalt fedt. Og så har vi en anden kammergæst, hun er godt nok ikke fra Aarhus. Hun er fra Horsens, men hendes kammerklub har også været Aarhus. Og hun er flyttet til København, og hun kom i går til festen i København med en af de andre gæster under armen. I ved, det var sådan to små, kraftfulde, fulde af energi damer der, som har fundet hinanden sådan som dansevenner. Og ved I hvad? Mange de spørger mig, hvordan jeg kan have energi til at holde alle de her fester. Og jeg må indrømme, nogle gange så tærer det altså også på min kropslige energi, og jeg kan blive rigtig træt. Men ved I hvad? Det varmer simpelthen mit hjerte og min knoglemarv, når mennesker får et fællesskab. Fordi jeg ved godt selv, hvordan det er at savne fællesskab, og hvordan at man bare nogle gange tænker, åh, bare man havde nogen at dele sin glæde med. Og det der med at kunne komme hen et sted, hvor alle bare danser, og man har sådan den der fællesskabsfølelse, uden at det handler om, at man skal finde en kæreste. Altså bare det, sådan, altså det medmenneskelige fællesskab, det synes jeg er super fedt. Og så er der bare mange dejlige mennesker i kammerklubben. En af vores gæster er lige kommet fra USA, hvor der er sket noget mega fedt. Jeg tror ikke, jeg må sige det, så det gør jeg ikke. Men jeg kan bare sige, at der er en af vores aarhusianske gæster, han fortjener bare en klapsalve. Og han kom så i aften og sådan fejrede det, og sådan den der glæde, og hans øjne strålede, og altså hele hans væsen var bare glad. Og det er jo også sødderligt, når man kan komme til fest, og så fejre, at man er glad. Ligesom det er rigtig rart at kunne komme, når man er sådan lidt flad i betrækket, og så alligevel få noget energi. Så dansk skal bruges til meget. Men nu vil jeg simpelthen gå i seng og sove, og så vil jeg glæde mig til, at se jer igen lørdag den 21. februar. Og så er der 80'er fest fredag den 27. Festen på lørdag den 21. det er almindelig blandet musik, og festen fredag den 27. det er 80'er fest. Så kan I have det rigtig godt indtil der, og så vil jeg takke jer for at være en del af Karmaklubben. I er med til at lave en revolution i det danske natteliv, og det smitter jo heldigvis af på det danske dagsliv også. Så det er en god cirkel, der er sat i gang. Ha' det rigtig godt. Tak fordi I er med.